Så starter Så Ingeborg. bliver det startsignal til Ingeborg og Chopper. Og første øvelse, det er indridning i skridt nede fra A og her ned mod C. Og er det rigtigt, at du rider, så gør det lige fremad ned mod C, som du overhovedet kan. Og så kigger op og kigger ind på dommeren, og nemlig smil. Og så bare fortsætter helt ned mod C. Og når du kommer herned, så ned over mod mig. Og så her i hjørnet mellem C og M, der skal vi i trav. Og så over ved M, der skal vi skøjte igennem. Vi skal lige frem i trav. Ned mod K, og lige tilbage. Og så godt ud i hjørnet. Så er den forkert vej. Det er også Choppers første tur i dag. Og så fortsætter vi rundt, og på vores 20 meter volte over mod næste langside her, rigtigt. Og møder vi godt ud i hjørnet, herovre ved K. Og så fortsætter vi over mod F. Og møder godt ud i hjørnet, og så hele vejen ned ad langsiden her ned mod mig. Det er fandme godt klaret. Perfekt, godt ud i hjørnet her. Over og laver vores slankehoved og godt ud i hjørnet, vi kommer til der. Fortsætter forbi H og en lille smule ned ad langsiden, før at du vender ind over midten over mod B. Og når du kommer over til B, så vender du ned mod de opvarmning. Og møder du godt ud i hjørnet dernede, og så skal vi ned i skridt der i hjørnet. Og så laver vi vores 20 meter, hvor vi er skridt hernede lidt. Møder godt ud i den første hjørne. Og godt ned ad langsiden. Og vender ind over midten rigtigt. Og så møder vi over på modsat langside. Når vi kommer derover, så skal vi møde godt ud i hjørnet nede ved N. Når vi kommer ned til N, så skal vi sætte trav, og så skal vi møde vores lange uge denne her vej rundt. Og møder godt ud i første hjørne, fortsætter en lille smule ned ad langsiden, før vi vender ind over midten. Og møder over mod B. Og så møder vi ned ad langsiden her, kommer ud i hjørnet hernede ved mig. Fortsætter hele vejen over i